I dag skal vi besøge et af mine personlige højdepunkter på turen. Jeg har været der før, men der er så meget at opleve og nye tilføjelser, så det er aldrig et kedeligt visit. Vi skal til Autostart. Jeg har elsket biler lige så længe jeg kan huske, og jeg har været privilegeret at få lov til at arbejde med biler i min karriere også. For mig er biler lige med frihed og oplevelser, hvilket jo bliver tydeligt bevist på mit roadtrip gennem Tyskland. So if you are fond of automotive history and automotive technology, this is a must go place in northern Germany. It is definitely, and enjoy very much what we have to offer. And it's the Autostadt itself. It's a meeting ground also. It's a place for discussion. It's a place for learning. We do very many events with school kids. We show them how to program robots. Yeah. They can learn how to do it, and they can see the results. So I think it's really a very good experience, which gives possibly another look on technology as a whole. Altså, hvis man godt kan lide teknologi og robotter og sådan noget, så er det jo her jo et must see. Så må man tage herind, man må se det her sted. Det er bare future. Det er fedt. Det, man ser her på skærmene, er faktisk biler. Altså, bilerne bliver bygget på fabrikken her i området, og så kører de simpelthen på transportbånd fra fabrikken og herind under jorden. Alting automatiseret, så de forlader simpelthen fabrikken på sådan en slæde, som man ser der. Så bliver de kørt herind og bliver sat op i tårnet, hvor man så kan hente sin nye bil. Og jeg fik ros. Han roste mig. Han sagde, at jeg kunne finde ud af at køre offroad. Og det er jo noget af det bedste, man kan få at vide, når man er lidt et petrolhead. Så jeg er meget glad. Tak for den oplevelse. Videre til næste. Okay, det var en virkelig fed oplevelse. Det må jeg sige. Aldrig prøvet den før. Er der noget, jeg elsker, så er det at prøve biler, jeg ikke har prøvet før. Ja, okay, jeg kommer aldrig til at glemme det. Virkelig, virkelig fedt. Folkevognsfabrikken i Wolfsburg er verdens største, og vel nok den fabrik i verden, der rummer mest historie. Ferdinand Porsche kørte den første ikoniske folkevogn ud herfra i 1938. Og i dag, der kan du opleve alle gruppens bilmærker, såsom Bugatti og Porsche, Audi og mange flere i den imponerende topmoderne bilby. Det her er den allerførste bil, der nogensinde er lavet og færdig. Han Porsche, som har designet den her. Han har faktisk kørt i præcis den her bil, og han har kørt i den her i Wolfsburg. Altså den allerførste ud af 21 millioner produceret. Bilen her er jo produceret i 1938, altså lige før 2. verdenskrig. Det var selvfølgelig Hitler, der bad om at få den. Alle kender historien, vi kender Shubidua-sangen. Men her er altså den allerførste, der rullede ud af fabrikken her i Wolfsburg i 1938, som Ferdinand Porsche, der designede den, selv kørte ud af fabrikken. Og nu sidder jeg her i. Den har kørt 1.007 km i sin levetid. Hvad gør man efter en lang dag i bilernes by? Der tager man naturligvis en dukkert i poolen, der flyder oven på floden, der var fabrikkens vigtigste adgangsvej i snart 100 år. Det bliver ikke meget bedre end det her. Det er totalt godkendt. Jeg svømmer lige lidt mere, når nu jeg kan. Se alle de tips, jeg fik på turen, og book dit eget roadtrip på momondo.dk.